Jeg lover mig selv ikke at skulle tage noget. Lige nu har jeg været aktiv i 2 måneders tid. Det er bare så svært. Jeg tager stoffer, fordi jeg har det dårligt. Men jeg ved også godt, at det er stofferne, der gør, jeg har det dårligt. Det er bare sådan en ond cirkel hele tiden. Jeg hedder Michelle. Jeg er 29 år, og jeg er narkoman. Det er så fucking hårdt at være clean. Jeg hedder Stephanie. Jeg er 27 år. Jeg er Michelles lille søster, og jeg kæmper for at blive clean. Jeg kan bare ikke forstå meningen med mit liv, der at jeg skal være narkoman. Det er sgu da heller ikke mening med dit liv, Steffi. Jeg hedder Maria, og jeg er 31 år. Jeg er storesøster til Michelle og Stephanie. Jeg er virkelig desperat for at finde et eller andet, der kan hjælpe dem. Jeg har aldrig haft så meget stoftræng, som jeg har i den her uge her i behandling. Og så savner jeg min dreng. Helt vildt. Jeg vil bare gerne være sammen med ham og røre ved ham og dufte til ham. Bare det, at ens barn ikke er nok til, at man bare siger, at det er bare slut det her med stofferne. Det viser os bare, altså, hvor stærk en kraft det har. Altså det at være søster til 2 narkomaner, det er selvfølgelig forfærdeligt, men nu kan jeg bare ikke huske en tid med Michelle for eksempel, hvor hun ikke har været det. Det er måske også skørt at sige, men for mig så er det jo bare normalt, og jeg elsker mine søskende, uanset om de er narkomane eller hvad hulen de laver. Altså, så vil jeg gøre alt for dem. Jeg tror, at den her kamp, den skal man kæmpe sammen. Fordi jeg tror, at de misbrugere, som ikke har en familie bag dem, de bliver sådan ligeglade og så bare tænker sådan, jamen så kan vi egentlig bare blive ved med at tage stoffer, for der er alligevel ikke nogen bag os. Så jeg tror også bare, det er vigtigt som familie, at man er der for. Jeg elsker dig. Jeg elsker dig, Mia. Vi ses. Vi ses. Hej. Hej. Står jeg for varmen. Jeg fryser sådan. Helt vildt. Fordi jeg er nyklin. Og der er alligevel 26 grader. Og jeg fryser. Hvor er det vildt. Det går godt. Jeg har haft en vrede her den sidste uge i undervisning. Faktisk er jeg ikke helt klar over, hvad det er, jeg føler, når jeg føler nogle ting. Jeg ved kun, når det er, at jeg er ked af det. Jeg ved, når det er, at jeg er sur. Jeg ved, når det er, at jeg er irriteret. Og når jeg er glad. Jeg kender ikke rigtig andre følelser. Prøv at tænke, jeg er 27 år. Og skal først nu til at så begynde at tage ansvar for mit eget liv. Michelle, er du ved at blive syg nu? Ja, hun er. Kan du klæde det på hendes øjne? Abstinens, hun allerede ved, at jeg har abstinens. Stofstrang i helvede til. Jamen, der har jeg rendet rundt i Aarhus for at skal finde stoffer. Jamen, altså, det er bare så stressende og ydmygende af helvede til. Er du okay, Michelle? Ja. Jeg får ikke glæde. Får ikke optur? Nej, ikke nu, fordi det er så stressende, det har du ved. Nu har jeg hentet bilen og er på vej faktisk til Aarhus efter Michelle. Jeg er faktisk helt vildt ked af, at hun er taget til Aarhus. Fordi kommer hun nu her, når jeg henter hende og er skæv, så er det fandme også min klientarm og mit liv, der bliver sendt på spil. Jeg har lært noget af sidste års tilbagefald. Og det er, at jeg ikke skal tilbage dertil. Fordi på 10 sekunder, så ryger du ned. Og det har taget et år at komme op igen. Det er jeg for god til. Om så er jeg blevet lidt tyk. Det er bedre end at være skæv. Hej! Ej, hvor er du pæn. Jeg har savnet dig. Jeg har savnet dig. Kan du prøve at kigge på mig? Ja, hej, Snøffe. Ja, det er rigtigt. Svæv på det mor. Vi skal til Hirtshals, fordi Michelle, hun skal ned og hente lidt godt. Hun skal ned og have på 5 kroner blandt her. Ej, det er faktisk ikke engang sjovt. Det var faktisk en rigtig hyggelig weekend med Steffi. Altså, der skete ikke noget, der ikke skulle ske. Altså, jo, for mig gjorde det jo, men ikke for Steffi. Hun var faktisk rigtig god. Først så tænkte jeg tanken, ej, det kunne også være rart lige at så gøre det igen. Men jeg har så mange ting at miste nu. Altså, jeg er skide glad og virkelig lykkelig over, at Steffi hun er clean. Men jeg er bare mega misundelig. I går har jeg besøgt min dreng, og det var som altid dejligt at være sammen med ham. Jeg savner ham. Jeg er på et forsorgshjem lige nu. Jeg venter på at komme i døgnbehandling. I morgen der har jeg ikke taget noget i en uge. Jeg lader ren urinprøve i dag. Og det er også der, at jeg bliver nødt til at hver gang, at jeg har en træls dag, eller jeg er ked af det, eller et eller andet. Og at man bare har lyst til at opgive, at jeg bare har lyst til at opgive det her. At der er en dreng, der venter på sin mor.
Prøv at tænke, man, at jeg kunne sige, at jeg har første clean dag. Eller jeg har en måned clean. Et år clean. Ej, jeg græder den dag.